All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and faces. And let us to each other say goodbye. Good morning, little children. The sunbeams shining say, wake, dear little children, and greet us all today. The eyelids close in sweet repose when comes the close of day. The starlight fades away. Then let us say goodbye. Then let us say goodbye. All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and faces. Then let us to each other say, hej med jer. Hej. Velkommen hos Ullen Farmor. Det er det bare ikke i dag, fordi i dag er vi hos Lisa. I blev snydt her for 14 dage siden, hvor jeg optog en podcast sammen med Lisa. Og vi ikke fik nogen lyd på. Så her i eftermiddags, der slog det mig, nej, jeg vil have Lisa med på den her podcast. Fordi det, den skal handle mest om, det er jo vores oplevelser fra i går. Og så ringer jeg til Lisa og siger, hvad er Lisa? Hvad er den her oplevelse? Ja, Lisa, vil du... sagde hun det. Ja, vi er i haven. Så er det måske ikke så godt. Jo, det vil hun gerne. Og så kom, så siger hun, du stresser mig helt vildt. Når jeg går op og skulle i haven i så mange dage, så da endelig kommer du ud, så ringer du og siger, skal vi først starte? Ja. Så nu er vi her. Jeg tror, du er stresset. Du er stresset af. Ja. Så jeg skyndte mig lige at smide en rabarber i ovnen med noget crumble ovenpå. Så har vi lige spist med is. Det var dejligt. Ja, det var så skønt og en kop kaffe. Ja, det var rigtig skønt. Så nu er vi klar til... Hvis kameraet hopper, så blæser det rigtig, rigtig meget, og hvis håret pludselig flagrer, så står der altså en strid vind på tværs her. Og lige før der stod skærmen og vippede, og så vind, og kameraet sidder på skærmen. Ja, så hvis vi vipper lidt, så er det vind. Det kan vi ikke gøre noget ved. Og hvis I bliver søsyge, så må I finde et fast holdpunkt i baggrunden, I kan kigge på en gang imellem. Ja, det kan jeg godt se, der er lidt. Ja, der er lidt. Det går nok. I øvrigt så er det den 22. maj 2016, og vi er i gang med afsnit 124. For en uge siden tog jeg til Salsum og havde opdaget, at Diana DK havde et par billetter til salg, som hun ikke selv kunne benytte til plantefarvningskursus i Tibirke med guldbierne hos Uldgalleriet. Og det blev Lisa og jeg ind på, og i Saturn fik så at vide, at det var vores. Så i går tog vi til Tibirke. Tidligt morgen. Jeg hentede Lisa 7:15 her. Og så kørte jeg, skulle være der 9:00. Vi var der ikke god tid. Dog. Altså,
godt at køre et kvarter senere, hvis det var det. Ja, så er det noget det. Men der skulle også lige være tid til at finde og proviantere og hvad vi nu ellers skulle finde på. Og en dejlig dag havde vi med plantefarvning. Jeg var ude på landet. Jeg kender ikke uldgalleriet. Hvad er det, den hedder? Uldgalleriet. Det gør jeg heller ikke. Jeg har endelig ikke engang hørt om den. Men en dejlig butik var det med mange gode sager. Ja, vældig hyggeligt. Vældig hyggeligt. Og hyggeligt, og en sød dame, der var indehaver af den, som havde fået guldpigerne. Der var nu kun én guldpige, det var Anne, som skulle lære os at plantefarve. Vi var 14 damer, 15. Ja, 15. Der dukkede en op lidt senere. Så vi var 15, der skulle lære at plantefarve. Eller lære. Nogen kunne i forvejen, og nogen vi bare gerne. Bare et begynderhold. Bare et begynderhold, ja. Og jeg har jo været for et par år siden, og har da også prøvet lidt derhjemme, men det var en god oplevelse, og det var, der var en god stemning, og jeg synes, det var dejligt afslappet. Ja, det var. Møgvejr kørte vi derop i regnvejr, og tænkte, det er ikke godt, at vi har regnfrakker med, men det var da ikke længe, så drønede solen ned over os af vores suppegryder. Ja. Tre styks kogkedler var i brug, og to gryder. Store gryder med valnødeafkog. Nej, to krogkedler. Tre krogkedler var det der. En med, hvor der var en der og en derovre. En med gul i, en med indigo i, og så en. Den holdt varme. Ja, men til at holde vand. Der var tre, og den første indigo, den bejsede vi i først, ikke? Ja. Så vi fik først lige at vide, hvad det skulle gå ud på. Vi fik at vide, hvad vi skulle farve med. Og det var henholdsvis valnød og indigo og krusede skrætter. Ja, som skulle give gult. Det gjorde det også. Og så var der garnmuligheder. Man købte garn hos guldpigerne. Og det var alpaka i hvid eller grå. Eller hun havde en merino og en nylonblanding, altså strømpegarn, i hvid og grå også. Og det kunne man farve på, og om du farvede på hvidt eller gråt, gav helt forskellige farveresultat. Og så kunne vi farve noget, vi kunne overfarve det senere med indigo, og det gjorde vi også. Og det var sådan lidt ærgerligt, fordi det hed, at vi kunne have ét nøjet garn i hver farvebad per mand. Så farvede vi jo noget valnød. Hvad er der to i? Og det var anden afbad, den ene var anden bad, der måtte vi. Ja, vi havde, der var fire eller fem gange. Ja, fem gange farvninger på et valnød i bad. Og der puttede så noget i anden, som blev meget lysere. Men da jeg gerne ville overfarve den med indigo, så havde jeg ikke noget brun bagefter. Fordi så havde jeg ikke noget valnødfarvet, men altså, det må jeg så gøre senere på et andet tidspunkt selv. Nu har jeg set, hvordan farven ser ud, og det er slet ikke sikkert, at den ser sådan ud næste gang, man farver, fordi som vi fik forklaret, så var der stor forskel på, hvordan farverne faldt ud, alt efter vandets beskaffenhed, der hvor man farver, og med hensyn til planter, hvad de var vokset op på, og det kunne give, ligesom, altså, det var ikke det samme resultat hver gang, du kunne med de nøjagtige de samme materialer tage ind og farve i tibirker, og så tage dagen efter for eksempel til København, så ville det et helt andet resultat derinde. Jo, og så er det også afhængigt også forskel på, hvad garn man så bruger, ikke? Og garnet selvfølgelig. Ja, det tager også forskellige smule. Ja, det gør det også. På merinoen var det meget mere klare farver, og på alpakken var det mere støvet. Kan man ikke sige det? Jo, kan man godt sige. Og plus, at farven blev mere intens på merinoen, end den gjorde på alpakaen. Ja. Ikke bare klarere, men også skrappere. Ja. Mørkere. Ja. Men sjovt var det godt. Det var en fantastisk dag. Det var simpelthen så længere, da jeg sidder her og kigger på alle mine dejlige farver. Skal vi ikke se dem nu, jo, så? Jo, vi skal. Skal vi se mine først? Ja, vi skal se dem først. Ja, det skal vi da.
Jeg vil lige sige, at vi ved jo alle sammen, som med alt jeg gik med her, at vi har farveproblemer på den her. Nu sidder vi så også udendørs, og det gør ikke farvegengivelsen dog bedre. Det burde det egentlig gøre, men det gør det ikke. Så fast, så har vi nogle fotos, og så lægger vi op billederne op, ja, af det rigtige farve. Nej, det er helt blot. Prøv at holde det helt tæt på, og prøv at holde det helt tilbage. Jeg ser, om ikke du kan. Jeg kom hjem med 8. Af de her fede her. Hvor skal jeg holde det henne? Kan jeg sidde der? Ja, men det er lige det med at få føret hånden den rigtige vej. Nej, det kan man altså ikke se. Det er næsten snyder. Snyder bedrager. Snyder bedrager at vise det. Men det, ja, det er grøn. Det her det er farvet med kruset skrabbe på en hvid og en grå alpaka. Og de er hvad hedder det? Bejset i 20% alum først. Så havde jeg fingrene i noget. Skiller ikke den? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror den her brune, to brune farver. Den er farvet på merino i en lys og en grå merino, som er en grå der, ja. De ser grå ud, men de er brune. Prøv at gå tilbage, den ser bedre ud, når du er baglæns, synes jeg. Sådan. Ja. Lidt mere Vi tager helt bestemt nogle fotos bagefter og lægger på, så I kan se de rigtige farver. Og det her, det er tredje farvebad. Så dem der farvede først i farvebad, de blev jo noget mere mørke. Der var nogle rigtig mørkebrune, de var altså rigtig flotte. Jeg synes altså også, den lyser fint. Men mit første farvebad, det farvede jeg over. Første farvebad med valnød farvede jeg over. Med indigo? Ja, med indigo. Og det var en lys og en mørk alpaka. Men de har nogle rigtig flotte farver. Jeg kan ikke engang sige, altså jo, den er jo brun, ikke også? Med blot. Med blot skær. Med et blot skær. Og den er nærmest, ja. Petroleumsgrønblå. Ja. Det er nogle skønne farver. Valnød overfarvet med indigo. Hvad har jeg så ikke vist? Den her, hvordan har jeg vist det her? Vi har ikke set din indigofarve, vi har set din grønne. Det er ikke set den er ren indigofarvet på merino, en lys og en mørk. Altså på et gråt garn og på et lyst hvidt garn? Ja, merino garn. Jeg prøver at trække det lidt baglæns. Det bliver helt besøgt. Det er næsten ligesom, at farverne er værre nu, de plejer at være, når vi sidder udendørs, men det kan vi ikke gøre noget ved. Vi lægger fotos ind. Jeg er i hvert fald rigtig godt tilfreds nu. Ja. Men det var helt vildt at se, der blev taget nogle billeder. Vi tog nogle billeder af, hvordan alle de der farver, de hang i en stor pærevælling, og det var, jamen, jeg har så 8 farver, ikke? Og du har 8 andre farver, og nogle andre. Nej, jeg har kun 7, for jeg har holdt mig tilbage. Jeg er på første gang i dit liv. Men det var virkelig mange forskellige nuancer af gul og brun og blå og grøn. Og jeg er så bare så misundelig på dem, der farvede ren gul og så blå ovenpå, for det blev jo den skønneste grønne. Men det kan jeg jo selv eksperimentere med. Det kan du nemlig selv, fordi så lavede vi de fineste sædler. Og til sidst så gik det lidt hurtigt. Indigo, hvid merino, slut, færdig, brudt. Hvid alpaka, anden bad, valnød, ubejs. Jeg mangler simpelthen info på mine sædler, og i øvrigt så er de opløst af vand. Det var ikke særlig farveægte. Jeg kan godt se, hvad der står, så jeg skal hjem og have lavet nogle fine nye nogen. Og jeg har stadigvæk den snor i, som vi brugte til at hejse op og ned af. Jeg har en petroleumsblå her, hvor din så mere petroleumsgrøn ud, ikke?
Jeg kunne også en petroleumsblå. Min den er lidt mørkere end din, men jeg havde også min i en lille anelse længere. Lille anelse længere, ja. Jeg var et sted mellem 5 og 10 minutter. 5 og 7 minutter. 3 og 7 var det. Det var ikke ret lang tid, det skulle være i. Lille anelse, hvor var det? Denne her, den er ærtegrøn. Den er så flot. Og det er sådan en gul her, overfarvet med blå. Jeg kan huske, at vi var på farvekursus hos Karin Lov sammen med Britta Turby. At jeg var så misundelig på hendes den grønne, så jeg tænkte, den skal jeg bare lave. Så jeg har gul på grå her. Det ligner meget min. Du holder den lige perfekt der, hvor det giver en nogenlunde lys. Prøv at tage din gul på grå. På grå? Ja. Men det her, den er overfarvet, den der. Nej. Den er ikke overfarvet. Gul på grå, det er den der. Der er ikke nogen af dem her, der er overfarvet. Den er en til min, den her. Det er gul på grå. Ja. Grå, første bad. Den er sgu da også. Kruseskrab. Det er en overfarvning af et eller andet. Nej. Det er andet bad. Nå, det er andet bad. Og det er det første bad. Nå. Så er vores farver altså stort set ens her. Og det her, det er andet. Og det er andet bad, hvor, det er andet bad, hvor den får knap så meget, og ja, hvor den får knap så... Nej, den kan det ikke holde. Det ser mere brug ud. Ja. Ja. Det er mere brug, end den viser. Åh, bøb, bøb. Fik jeg lige fingrene endnu, at det ikke var mit. Men forskellige farver, gul, ja, og grøn, indigofarvet på hvid og på grå, og så noget valnød her, overfarvet med indigo. Så jeg har ingen brun. Til gengæld så har jeg beholdt en fin, ren gul her. Ja. Som er solsikkegul, vil jeg nærmest kalde den. Den virker lidt lime derovre, ikke? Den er rigtig solsikkegul. Den er solsikkegul. Vi prøver igen med de der fotos. Men sådan en... Se her. En rigdom af farver. Det var simpelthen så lækkert. Men det var jo ikke gjort med, at vi farvede. Vi sjaskede, vi vaskede, vi pjaskede, og vi... Var I ført rumdragter og yeah. Nogle mere end andre? Så var der jo også en form for shopping involveret i det der. Fordi der var jo en gangbutik. Og derinde... Ja, du købte. Jeg købte ikke garn. For jeg synes, jeg havde lige købt meget. Men vi så en masse modeller fra denne her bog. Yndlingsstrik af Katrine Hannibal, som i øvrigt også var til stede på det farvekursus. Hun havde været og hængt alle sine modeller op i butikken. Jeg ved ikke, om de hang til daglig, eller hun bare skulle bruge dem til noget, for hun pakkede dem ned, da dagen var slut. Så det kan jeg ikke. Jeg ved heller ikke. Men, I øvrigt var den ene model. Men det var en god idé i hvert fald. Det var rigtig god idé. Vi faldt for flere modellerne. Ja, det gjorde vi godt nok. Og jeg købte bogen, og den kostede, jeg kan ikke huske, og der er slet ikke pris på her. Men det var noget i nærheden af 1.500 kroner, max, vil jeg sige. Det var ikke dyr. Der er 9 modeller i. Og... Ej, den er også... Fin hulmønsterbluse. Skal vise jer den, vi fandt allermest for. Den er smækfuld. Der er ikke en af de her modeller, jeg ikke kunne tænke mig. Ej, den er, det er jo ikke den, vi faldt allermest for, men en fin jakke her. Og så den her poncho. Den var strikket op af strikkefen. Ja. Pænt og nydeligt var den strikket. Er det jo ikke en poncho, vel? Jo, nej, en poncho trøje. Ja, hvad står der? Jeg ved ikke, hvad de kalder den. Det kan vi jo lige se. Den hedder bare Benedikte. Men den har form som en poncho, men lukket i siderne. En sweater, men den har ligesom poncho ærmer. Altså, ja. Der er ikke ærmer i, den går ud som... De har en sweater. Der er ribærmer. Flagermusærmer.
En sweater med flagermus. Jamen, jeg synes, det var sådan en poncho-trøje tingest. Det er godt, den er også lukket for neden, så det er det jo ikke. Hvor er så den sweater der? Det er en af de første, tror jeg. Den er også rigtig fin. Det er alt sammen strikket i Isærs garner. Den var sød, men det var ikke den. Jo, der er ikke andre. Jo, der var en, der var med dog med ribkant. Det er den. Den var ikke med ribkant, den var med ombukket kant til bagsiden. Det er den. Nej, hun havde to modeller. Den ene var med opbukket, og så var der en anden en. Det var der noget andet mønster. Var det ikke? Måske var det bare farven, der var anderledes. Jeg synes, det var lidt anderledes i mønster. Ja. Der er altså kun den her. Så det er den. Ja, okay. Så det må det være. Den her. Den skal vi lave. Skønne, skønne modeller. Yndlingsstrik nummer 1 af Katrine Hannibal for yndling. Den kan I godt se at få på hylden, hvis ikke I har den. Ja. Jeg synes altså også, der var to modeller strikket op. Ja, det synes jeg også. Men jeg kan kun se den ene her. Og basis for mere indkøb var der jo også, fordi farvebogen. Den farverige verden, som jeg ved flere af jer har. Ved Elisabeth Solskin købte den på salg, som også var rigtig glad til. Når jeg vidste, at vi skulle afsted på det her kurs, så ville jeg jo ikke købe den i salg, så kunne jeg bare købe den her. Og der er alle mulige og umulige gode billeder og al info om det, vi nu har lært. Her der er så et billede af Vild Kørvel. Altså, det er fint nok, det er sort-hvid billede, og det er smukt. Men hvis man skal genkende en plante på det, så har det været praktisk, at det er ikke det. Man skal ikke bruge den her bog til at genkende planter på. Men den her, den har jeg i haven. Den plante der. Må I gerne se, jeg har taget et slump med. Nu er de blevet lidt slat, men de her hvide skærme, I ser alle vejen i grøftekanten. Og med de her flide blade her, der havde jeg hævet en hel masse op i mit rosenbed forleden. Og smidt på terrassen og tænkte, jeg vidste, om de kan bruges til at farve med. Så kiggede jeg efter i denne her, og der kunne jeg så se billedet af den. Men i listen over de der plantefarver, og jeg ved godt, de kan skrive alt, der er den ikke med. Så googlede jeg det. Og så stod der, vild kørvel, grøn, giver grøn farve i plantefarven. Men hvis spejset med alun, så giver den gul. Så. Det kan man ikke bare lige lade stå hen i det uvisse. Kan man ikke lade stå hen i det uvisse. Så fik jeg en idé. Når jeg farver strømpegarner, så gør jeg det på den her. I dem, der ligger sådan en lille tutelut her. Enten til stopning, eller det. Jeg tror ikke, det er til stopning, for det er tyndere end det andet. Jeg tror, det er til forstærkning af hæl og tog. Dem har jeg rigtig mange af nu, fordi alt det, jeg har farvet, så meget har jeg heller ikke farvet, men jeg har måske indtil 20 stykker af dem at ligge og flyde et sted. Og jeg siger flyde, fordi jeg har lagt dem et godt sted, så jeg kan huske, hvor de er, og jeg kan ikke finde dem. Jeg skal aldrig lægge noget godt sted, så skal jeg lægge dem et dårligt sted, så kan man finde dem. Lægge dem der, hvor du plejer at lægge alt det andet. Nå, men dem tog jeg og vandt en 4 stykker, tror jeg, op af de små dunder. Det her, det er bare ombindingssnore, det der stritter ud og ser løst ud. Der må jeg bejse 20% alun. Jeg havde 16 gram garn, så det passer med, at der er 4. Der skal være 4 bundter i alt. En time. Er der ikke 2 bundter her? Så er 5 bundter. Nej, der er det kun 1 bundter. Ja. 4 bundter, 4 gram garn er der ved 16 gram. Det skulle give noget med det 3 gram af alun eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Jeg har regnet det ud, og jeg har vejet af vægten på dårlig veje, så lidt. 20% af alun bruger man. Ja, til bejsning. Så det gjorde jeg. Jeg tog min farvegryde, puttede på komfuret, for jeg tænkte, jeg skal altså ikke til at... Så vil jeg lave sådan nogle små dunder her. Og farve.
Så først i alum, så en time med bladene klippet af og klippet i små stykker ned i gryden. Side. Hvor du ikke blomster det? Jeg tog kun bladene, fordi der stod om bladene, da jeg læste. Men altså, jeg tror ikke, der sker noget. Men der er måske ingen grund til at komme den helt grove sted. Jamen, det kan vi prøve næste gang. Hvis det bare er fyldt, kan man sige, så er det... Ja. Skulle det fyldt, så er det ikke noget værre, så giver det også en forbrænghed. Men vi ved det ikke, for vi ikke prøver det. Jeg kunne prøve med bladene. Og jeg lod sådan nogle små stængler være med. Men altså, sådan du skal jeg klippe de her stykker, ikke? Men hvor det her, det smed jeg fra. Så lavede jeg, hvad jeg nu skulle bruge, fire gange så meget som garnets vægt. Som jo kun var 4 gram, fordi der kun var 1 bundt. Det her, det er en farve, der ligner. Ja. Lidt nyere end den inde. Ja. Ja. Den fineste lille dutte. Så vil jeg, hver gang jeg finder på en plante, der skal prøve en ny plante, eller en jeg allerede har prøvet, så vil jeg lave små dutter, og så vil jeg lave sådan nogle små, at de skal bruges, de skal bare prøves. Eller gemmes. Og så vil jeg sætte små markader i. At det her, det er vild kørvel. Ja. Det har min eftermiddag gået med. Altså det var bare ind og putte det i gryden, og så gå ud igen, og så en time efter at komme tilbage. Jeg tror også, jeg snød lidt og brugte kun 3 kvarter, 3 kvarter, 3 kvarter, ja, men ja. Altså en times tid. Men gult blev det ikke i hvert fald. Det blev ikke gult. Nej. Og det er jo bejse med alun. Det er grønt med et gulligt skær, men det er mere grønt, end det er gult. Men det er flot grønt. Det er meget smukt grønt, så jeg går ud. Jeg kommer ned og plukker kørvel i din. Bare gå i grøftekanten. Alle grøftekanterne er hvide af dem lige i øjeblikket. Så, og jeg har faktisk tænkt, at det jeg har hævet op, at der vil jeg simpelthen klippe det i stykker og tørre det og gemme det. Ja. Og så kan jeg jo så se, så kan jeg jo lave en dunte på tørret og se, om den bliver samme farve. Ja. Så. Men der må også kunne bruges mere krammæssigt. Jo, det skal du også. Der skal bruge mere. Ja, det kan jeg ikke huske. Jeg vil selvfølgelig miste noget af saft i sådan noget. Nej, hvad nu må du kunne... Du skal ikke bruge 400 gram tørret, jo vel? Du skal bruge... Nej, man skal bruge mindre, ikke? Jo, fordi... Ja, det må jo være sådan, det står bagerst. Altså... Så er det på bagerst på listen. Måske... Åh, der kommer noget andet her, som jeg ikke har set endnu, så langt er jeg så ikke noget i bladen. Det kan være, der står vild kørvel her. Vild kørvel. Hvad står der? Sørme. Nå, det er som forklaring til deres garncirkel. De har lavet sådan en garncirkel her i bogen. Og så er der forklaringen til, hvad alle farverne er. På næste side. Og så skal vi se, om deres vild kørvel. Det ligner min. Det gør den. Nej, den var også overbehandlet med en indigo, ikke? Nummer 10, vild kørvel, anden bad. Og indigo, 2 minutter i svagt bad. Ja. Lad os se, om de har mere vild kørvel. Der har de ikke. Så den ligner ikke min. Det er klart, når den er overfarvet. Men det kunne godt, man kan godt se, at det er... Den har en grøn baggrund. Den ser faktisk mere gul ud. Nej, det ved jeg ikke. Den kunne godt gå hen og blive noget i den farve. Og så var det anden farvebad i... Lad os sige, hvis vi skal finde den i gul, så skal den hedde 30-35. Varv, lyng, perikorn, regnfald. Lyng, valnød. Det er den ikke. Den er der ikke. Som, hvor, det er sjovt, at de ikke har et første blad. Nå. Det er jo for at få en farveskala. Ja. Så er det. I øvrigt så vil jeg ind på Nidaros, som forhandler indigo og krabrod. Og jeg skal fortælle, at Nidaros' indigo er lidt billigere end de var hos guldpigerne, men alt andet er billigere hos guldpigerne. Temmelig meget endda. Nå. Så... Der er nogle ting, vi mangler, fordi jeg købte noget indigo. Jeg købte 25 gram indigo, og det rækker rigtig langt for. Vi var 15, da farvede og overfarvede. Der var rigtig mange bunter nede i det der indigobad. Ja.
Altså i hvert fald de første 15, de var bare renfarvede, ikke? Og så godt folk har overfarve også, ikke? Og, jo. Altså, jeg tænker på med alle de farver, det var helt vildt, hvad de farvebad, de kunne give af dig. Ja. Det var, jamen jeg tør ikke tænke på, hvor mange gange der blev farvet med det. Jeg kunne sådan set godt have prøvet at lave en anden bad på den her også derhjemme. Mm. Og det gjorde jeg ikke. Nu laver vi den her. Jeg købte så de her 25 gram indigo, dem har jeg ikke taget med, fordi jeg fik det i en pose, og man bliver blå, og jeg vil ikke have det nede i min pose længere, så det har jeg lagt fra derhjemme. Mm. Og så købte jeg valnødskaller, der er tørret, 500 gram. Jeg tror, jeg gav 70 kroner på hver pose af det her. Og hvad er den her rakt til? Ja, det ved vi jo ikke. Det kan vi ikke vide. Vi kan ikke huske det. Vi skal slå det op. Og så var jo, der skulle give en gul farve. Som hun sagde til mig, det er mest af vinterfarven, ikke? Wow, jeg ved ikke, hvad wow er. Nej, det ved jeg heller ikke. Ja, okay. Men det skulle give gult. Og hun siger, vi bruger det mest til vinterfarven, hvor vi ikke har. Fordi lige nu, der går vi jo bare ud og henter planterne, ikke? Så det har jeg ikke fået til vinterfarven. Ja, altså, indigo, det skal der bruge for at få kulå. Ja. Men det er da fint at have noget tørret noget, som man også kan farve med om vinteren. Yes. Jeg fik 70 kroner for hver af de to poser. Den ene vidste hun ikke, hvad kostede. Den fik jeg bare til en anden pris. Jeg tror faktisk, den er dyrere inde på hendes hjemmeside. Krabråd havde hun ikke mere af. Det havde hun fået udsolgt. Det var ærgerligt. Og jeg ventede til sidst, fordi jeg fik at vide, at hun ikke først målte indigoen af, når hun var færdig. Og det er godt. Og så var der nogen, der kom og købte det krabråd, der var i mellemtiden. Og det var lidt ærgerligt, at jeg ikke bare sagde, så betaler jeg bare nu, så venter jeg på, at du vejer det af. Fordi så havde jeg også fået noget krabråd, så kunne farve rødt. Men det gør jeg altså ikke. Ja, og så fik vi det fineste lille kort med. Jeg fik da ikke noget kort af hende, fordi jeg kun det her, som jeg selv så. Hvor jeg skrev ned, at pakkehandlen løber 160 på de her 60 gange. Og min bot og min pose. Og så sagde hun, at strømgarden løb 220, men jeg har altså skrevet 210, for det tror jeg er mere rigtigt. Okay. Jeg ved bedre. Ja, ja. Ja. Så det var det om plantefarvning. En spændende dag med nogle søde og rare mennesker. Strikkefen var der, sagde det. Ja. Nej, det ved jeg ikke, om du sagde. Jeg ikke, men det var det. Men det var hun. Det var meget hyggeligt. Det var det. Vi kom derind, som vi kendte godt. Ja. Ja. Og Dorte Tuxen har jeg også været sammen med. Ja, hende har jeg altså også set. Jeg tror lige ved, at hun har været. Op og sprit. Ja, det må hun have været. Det må have været en af de gange, jeg også har været. Jeg har set hende. Jamen, jeg tror også, du har set hende før. Og ja, så var der ikke andre, vi som sådan kendte. Ja, nogen tror jeg har set på Facebook eller noget, fordi jeg synes, at der var et par damer, der så mig bekendt ud. Jeg kan have set på Facebook eller noget, eller i grupper, hist og pist. Men ikke som vi som sådan kendte. Nå. Det var alt det plantefarvning. Det var så skønt. Så går vi lige tilbage fra to. Jeg skal forresten også lige vise, at jeg fik købt noget inde i butikken. Fordi jeg var så uheldig, at jeg fik knækket en af mine træerpinde. Det var heldigt, hun lige havde der. Ja. Jeg så også, at folk, der kom ud med garn derinde, så. Ja. Ej, i øvrigt så fik vi da serveret. Jamen, jeg kunne slet ikke overskue, fordi hun havde også meget lækker, men jeg fik jo tænkt, det bliver en anden dag. Ja, det må det blive en anden dag, ikke? Det var rigeligt, der var mange ting, man skulle holde styr på og vælge, som hun siger, da vi skulle farve. Så skulle til at vælge, nej, hvad svært kan det være, ikke? Vi går ind og tager nogle garn og farve, men lige pludselig. Jeg havde næsten dårligt som vi derovre, hun holder åbnet, og jeg ikke købt noget af, men det gjorde jeg, fordi to bøger faktisk købt af hende. Ja. Så jeg har jo købt noget af hende. Vi fik at vide, at vi serverede en let frokost. Ja. Vi fik simpelthen den dejligste let frokost. Jeg tænkte, de sætter nok et franskbrød og lidt ost på bordet eller sådan et eller andet, sådan, så man bare lige kan holde ja, en bolle. Det var ovenud. Der var lavet salater, og der var tunmus, og der var... Var det ikke tunmus? Nå ja, den der, ja det tror jeg ikke noget, men det var der, ja. Ja, men noget. Der var noget med noget salat med noget kartoffel i, og noget med noget vandmelon og der var stegt kylling og, ja. Jamen, og der var flyt, og der var rugbrød som virkede hjemmebagt. Ja. Ja. Ja.
Altså, det var helt... Jamen, det var rigtig godt. Rigtig godt. Og så var godt. Der kaffe og vand og te. Kaffe og vand og te, og så om eftermiddagen, så fik vi rabarberkompotten ja, i. Ja, for søren, ja. Altså, godt. Så vi var virkelig... Det er ikke lige nogen nød. Nej, det var en dejlig dag. Helt skønt. Det var søde mennesker også. Apropos farve. Det kan godt anbefale. Bestemt. Kan I komme? Hun snakkede om, at hun skulle have et to-dages kursus på... Var det på Møn? Var det på... Jeg kan se nej, på deres... Tre dages derovre ja. I Vejle Ådal. Ja, jeg tror, det var det. Var det hun snakkede om? Ja, det var. Der var kun få pladser ledige, og ja. Lige så var vi begyndt at grænse kalenderen, men vi kunne altså ikke den dag. Det var tre hverdage. Ja. Jamen, det var der, hvor de gik mere i dybden, hvor de kun lavede små farver. Så ville de komme hele skalaen ja. Rundt. Ja. Ja, vi kan da ikke komme lidt på den der dag, men det var altså virkelig også en skøn dag. Vi kunne snakke om den i en halv time, 30 minutter. Helt sikkert er navnet på det her udsendelse, så skal jeg noget med det at gøre. Apropos farvning, så lovede jeg for to gange siden, at når jeg havde fået rullet mit strømpegarn, som jeg havde farvet op i fedt, så skulle jeg lige avise, at jeg havde vist, at det halve kom. Og det er den her som striber i lysbrun og i terracotta. Rigtig flot. Så sådan ud, når det bliver rullet op, så ligner det jo købegarn, han har sagt, altså en pæne slags. Og det her, som ligner en vild gang rod, det ser nu sådan her ud. Alt for lilla, men I kan se, hvordan farverne fordeler sig, og det kunne man jo sagtens finde på at købe og strikke af, men da jeg bare viste dem, hvor der hang ned, så tænkte jeg, det ser da forfærdeligt ud. Jeg er meget spændt på, hvordan den ser sig, den her. Ja, hvordan det så bliver, når man strikker. Ja, det ligner faktisk noget, jeg har i forvejen. Som er farvet på Freds Minde. Ja. Som jeg har strikket af. Så vil jeg se, om det ligner det, når jeg er færdig. Og min små makaber kan I lige se. Den her, den kalder jeg bare grydemeleret, fordi det bare... Og jeg har gram, og jeg har løbelængde, hvornår jeg har farvet det. Men bare nu, du drysser ned i en gryde der? Nej, jeg forklarede dig jo sidste gang, så sendte min udsendelse, at jeg tog det op i en sprøjt, og så lagde jeg det ned i en grundfarve, der ser sådan her ud cirka, ikke? Mm. Det var de to der blandet. Så lagde jeg blå og lilla ned med en sprøjte, og sprøjtede ned mellem fibrene ganske forsigtigt, så jeg prøvede at holde farven, og så rørte jeg altså ikke mere i garnet. Jeg kan godt prøve at tage det ud, så du kan se, hvordan det er. Og så løber der selvfølgelig lidt ud i, så farven bliver lidt anderledes, ikke? For umiddelbart kan du ikke se, at der er nogen lilla i pletter, men det er der, hvor den ser sådan der ud. Mm-hmm. Så løber det ligesom bare lidt ud. Ja, ja. Og det gør med en blå og en lilla. Så... Det er helt, hvad man kan. Ja. Så sådan ser det ud, når det kommer i bund. Jeg måtte faktisk hen og kigge nogle gamle afsnit for at se, om jeg havde vist det. Jeg tænkte, at der var der noget med, at vi kun fik set det halvfærdige, var der ikke lavet. Det gjorde vi også, og nu kan jeg ikke få den på igen. Nu må jeg ødelægge det. Sådan. I øvrigt, så har jeg strikket lidt mere på den terne. Der har ikke været meget strik, fordi jeg har haft så travlt med alle mulige andre gøremål denne uge. Blandt andet havearbejde. Jeg har sprøjtet for ukrudt, og jeg har dit og dit og dat. Jeg nåede sådan her på den ternet. Og den er stadigvæk lige flot. Og den er stadigvæk lige flot og ternet. Og det er altså... Stadigvæk. Man kan jo ikke vide, om der er en, der ikke har set den sidste. Vi har ikke altid, vi ser alle folks afsnit. Så er det håndspunden det mørke, og det andet er mandlingshost, som jeg har overfarvet. Den lyseblå. Og så strikker jeg en lille bitte smule på strømperne. Jeg har dem godt nok med. Jo, jeg har dem der, så kan jeg lige hugge dem op. Det er anden sok. Noget hertil. Første sok. Færdig. Det vil jeg have lavet. I fredags, der var jeg på tur med nogle kollegaer og tidligere kollegaer, som jeg har en gå-i-byen-klub med. Vi er 8 mennesker, der var vi ude at skyde bueskydning og ude at spise, så der blev det slet heller ikke til noget. Ja, så jeg havde ikke strikket sig med, da vi var oppe i går. Der kunne jeg godt have fået, ikke meget heller. Kunne godt have fået tid til at strikke en pind. Jeg tog ikke mit frem, for det var sådan lidt kort tid. Så var der nogen, der havde strikket frem? Det synes jeg, jeg så en, der tænkte, så det jeg tænkte, nej, jeg kunne godt have haft mit med os. Var det
Er du så lidt med? Du har det, jeg så. Du har dit med, jeg fik lidt i bilen. Jeg strikkede bilen faktisk. Ja. Jeg fik nogle striktid på. Det var dejligt. Nå ja, jeg strikker på et lille bommelstæppe. Men rigtig side ud af. Til mit barnebarn, som sidder sig et i bomuld til de lunere dage. Hans mor ønskede sig. Han er ikke så fremlig, så han ønskede sig selv. Sig. Sådan er det jo med børn. Der er altid forældrene, der ønsker sig. Ja, ja, ja. Nej, nu får jeg kriller i hals. Jeg har ikke givet engang, men jeg har lige en band over. Og hjertegarn. Lyseblå. Og det har jeg strikket på i en uges tid. Jeg skal være færdig i morgen. I går. Lørdag. Skal jeg derover. Så jeg gerne se, om jeg kunne nå at strikke det færdig. Ja. Ja. Det kan du. Hvis jeg kender dig ret. Måske. Så. Ja. Og jeg kan sige, at jeg fik det sødeste lille besked fra Micheline, som havde vundet. Hvor hun skrev, at det var dejligt at følge en podcast, hvor der var der fløv i sagerne og sådan noget. Og så sidder jeg her med, at der har ikke været noget fløv i mit strik overhovedet. Jeg har i øvrigt spundet lidt, men det er derhjemme. Jeg er begyndt at spinde noget BFL, magnoliefarvet. Og fordi jeg altså ikke synes, jeg når noget som helst, så er jeg simpelthen begyndt at spinde tykkere, end jeg plejer, fordi det skal være færdigt inden måneden. Ja, der er mange måder. Er det ikke inden måneden om? Eller hvis du ikke har nogle tykkere pinde, så går det også hurtigere. Tykkere garn. Hvis jeg laver tykkere garn, skal jeg også strikke på tykkere pinde. Men jeg kan godt lide det tynde, det er derfor jeg strikker. Jeg elsker at strikke tyndt. Og der er grænser for, hvor mange store overtrøjer man også kan bruge, ikke? Og jeg har jo masser af ting, jeg kan gå i gang med nu, hvor jeg både har fået bog i sidste uge og bog i denne her uge. Og hvis jeg vil strikke alle 9 modeller, ja, så er jeg godt nok ved at have travlt. Jeg når aldrig alle 9 modeller, og det skal jeg heller ikke. Man kan alle de muligheder, der er, ikke? Altså, man ved det hele, men det kan man jo ikke. Nej. Man må vælge med omhu. I hvert fald skal jeg lave den der med mønstret for oven. Den skal jeg lave. Og der var lige et eller andet, der slippede min, der slipped my mind. Jeg snakkede om for et tid siden om, at jeg ville anbefale, hvis jeg havde fundet en podcast, jeg synes, der var spændende at følge. Har du fået set Along the Lanes? Ja. Hvad synes du? Nej, det hedder ikke Along the Lanes. Along the Lanes hedder den. Jamen, så er det ikke den, jeg ser. Nå. Den jeg ser, den hedder Bye. Det hedder den ikke. Den hedder Along the Lanes. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Mørkhåret kvinde. Ja, korthåret. Ja. Ja. Oh, den hedder Along the Lanes. Nå. Jamen, den har jeg set i pausen i dag. Hun har ikke lavet så mange. Åh, er der ikke der været nogle stykker efterhånden? Jamen, hun har startet i sidste år. Ja, ja. Efterår. Ja, ja, ja. Jeg har jo ikke set dem alle sammen endnu. Jeg startede forfra, så nu er jeg bare begyndt at hoppe ind, når jeg ser hende. Altså, hun er sådan en, der kan finde på at stå og lave en eller anden middag til sine gæster, mens hun lige gennemgår en times podcast. Det har jeg ikke set endnu. Hun kører nogle fantastiske, hun har nogle fantastiske kameraer. Hun er noget IT et eller andet. Og skiftet det ene fantastiske kamera ud med det andet fantastiske kamera. Så hun har simpelthen nogle skarpe, skarpe billeder. Det kan vi jo ikke prale af her. Så. Men den synes jeg var god at følge. Der sker sådan lidt forskelligt. Hun tager rundt på markedet, og så har hun et interview med Steven West, og så har hun og jeg har noget til gode. Interview med den ene, og interview med den anden. Ja, det kommer an på, hvad du har set. Det kan være, du har set nogen, jeg ikke har set. Jo, for jeg har ikke set dem alle sammen. Men hende kan jeg godt lide at se. Og jeg tror, var det Turby, der anbefalede mig den, eller fandt jeg den i en podcast? Jeg ved det ikke. Ja, du ved, kunne jeg have den kun for dig, ikke? Nå. At det er dig, der fortalte mig. Jeg tror måske, det var Turby, der anbefalede den. Ellers så var det ikke, det kan jeg ikke huske.
Nu anbefaler jeg den. Det er sådan, når du kommer ind og ser en podcast, så så nævner de andre podcaster, og de gør den sådan lidt rundt i cirkler, og så i en anden kreds, og nogle andre der cirkler. Der kommer man tilbage til der, hvor man startede. Så man skal, ja, man skal lige kigge ind for at se. Der er mange af dem, der kender hinanden, jo, ja. Ja, så der anbefaler de, og så... Ja. Ja, sådan er det. Og det er jo godt nok. Det er godt, så der er noget til vores underholdelse. Ja. Der er også mange af de gamle, som jeg har fulgt fra starten af. Hvis man kigger på min side, meget af det, som jeg skriver, jeg ser, at de eksisterer selv ikke mere. De er simpelthen holdt op, ikke? Mm. Altså på et eller andet tidspunkt får man sikkert nok. Ja, der er der også nogle af dem, jeg har kigget på, jeg startede med, der også allerede er stoppet, ikke? Ja. Men så kommer der så nogle andre nye, det er jo... Ja. Det er rigtig fint. Ja. Så det tror jeg måske, vi skal lade være det for den her gang, hvis ikke du har mere, du gerne vil have. Jeg har ikke den trykt ud. Nej. Nej, og det har jeg heller ikke. Så jeg er meget... jeg har det her striktøj. Striktøj. Ikke noget andet. Der har jeg ikke noget. Det er mærkeligt. Jeg har det heller gerne, det her som min strømme. Nej, det plejer jeg ikke bare at have det lidt. Og spænder så lidt, der ligger, som jeg måske ikke kan huske. Det er værre med det der magnolia, det er det, jeg ved sgu ikke, om jeg kan nå. Ej, så er det ikke det. Men vi har jo stadigvæk halvanden måned, ikke? Nå, jeg troede jo, den her måned skulle være færdig. Tænk, nu har jeg godt nok travlt. Men det stod godt nok, så nu start juni, men det må da være... Ja, det er fordi, vi var begyndt at snakke. April, maj og juni, det er tre, men det er fire, vi har om året, ikke? Det er fordi, at de er begyndt at snakke om næste kvartal allerede. Jamen, første kvartal var januar, februar, marts. Ja. Så kommer april, maj og juni, så vi må have juni med os. Det må vi have. Ja. Så er jeg jo ikke travlt. Nej. Ej, det... Nej, så har vi jo god tid. jeg har travlt, fordi... jeg ved jo godt, det ikke er spændetid så meget nu. Altså, det bliver ikke så meget, som man gerne vil. Og de aftener, hvor jeg har sat mig til at spinde, så sætter jeg mig ind og siger, nu skal jeg se Amalias verden. rocken frem og vende stolen og fjernsyn, så det passer i forhold til hinanden. Og jeg tramper lidt, og så kommer først reklamepause. Så vågner jeg op klokken 11:30, som jeg... Hvad er det, jeg er ved at tabe? Så... Åh, det er min uld. Ja. Så kan jeg gå i seng. Ja, det var da ikke så meget. Jeg spinder mig simpelthen i søvn, når det spinder mig aftenen. Sådan er det. Der sker så ikke, til gengæld ikke så meget, at tabe ulden på gulvet. Det har gjort to aftener i den her uge, bare faldet i søvn henover mit... Ja, det er så irriterende, ikke? Ja. Jeg synes, man går glip af... Det er lidt bagslappende at spille. Man går glip af noget. Det går faktisk bedre, når jeg sprikker. Det kan jeg holde mig bedre vågen til. Men når jeg spiller, så falder jeg i søvn. Og det er ikke, fordi det er kedeligt. Det må være, fordi det er så afslappende, som det er. Ja. Så skal vi lade det være det for den her gang? Ja. Og så håber på, at det kommer hjælp den her. Skal vi i gang, så høre på, at vi har lyd på. Ja. Jamen, hvor er det mærkeligt at komme hjem og så sige, hvor er lyden? Ja, jeg var helt bekymret. Jeg tænkte, det var da mærkeligt. Hun plejede ikke at være. Jeg plejede at køre det op med det samme. Der kom ikke noget. Ja, jeg havde faktisk en dag eller to før. Ja, nu ryger lige af fremmeren til. Jeg havde faktisk ventet en dag eller to, før jeg skulle til at redigere, fordi det ikke lige passede ind i mit liv. For jeg tænkte, der sker jo ikke noget, altså om I ser det en eller to dage efter det optaget, betyder ikke en virkeligheden. Så jeg havde givet mig god tid, og så var jeg noget langnæse, da jeg opdagede, at der ikke var lyd. Da sidste gang fortalt om noget, så siger jeg, det har du altså vist en gang. Men det havde du jo ikke. Kan der ikke blive ved med at vise det sammen? Det var kun mig, der vidste det, ja. Ja. Ja, skal vi lade det være det? Nu siger vi ikke farvel tre gange, nu siger vi, skal vi lade det være det? Lad det være det. Det får du lov til. Jeg får lov at sige. Jeg vil gerne have lov at sige tak for denne gang, og tak til Lisa for at være med. Har jeg lov til at sige tak, fordi jeg får lov til at være med to gange. Du må være med hver gang, det er så dejligt. Så vi slutter her, og vi strikker, og vi syr, og vi hækler, og vi gør det hele, og det gør I også. Hej. Hej hej. All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run.
with happy hearts and faces. Then let us to each other say goodbye. Good morning, little children. The sunbeams shining say, wake, dear little children.